Hos NH Montage laver vi alt inden for tømmer og markisefaget. Lige fra udskiftning af enkelte vinduer til renovering af et hus eller kontorer. Og når det drejer sig om markisedelen, så laver vi alt fra et dueskift til en ny markise. Vi sætter en ære i at have tilfredse kunder, og derfor bruger vi kun uddannede folk til vores opgaver inden for tømmer- og markiseverden, samt at overholde alle vores aftaler og leveringstider. Ønsker du at vide mere om vores virksomhed eller de ydelser, vi tilbyder, så kontakt os på telefonnummer 60 64 68 47 eller besøg vores hjemmeside på http://nhmontage.dk.